Ingen der har med et kvarter cirka. Okay. Skal du snakke om så? Det går fedt. Rum, dejlig rable. Yes. Ja. Jeg var bare lige i gang med at snakke med ham, da du lavede ready check. Ja, hvad med dejlig rar? Ja, var klar. Nu. Ej, han skal ikke tåle for at slice bliver kast. Det er det, der fucker. Jeg sprøver det. Og så tænker Bing. Jeg tror bare, det var ham, der stoppede op lige et sekund. Vi har kug. Øver. Og på rød. Jeg har trænk om 35 sekunder. Læg den op. Kan vi få en smoke blå næste? Trænk til næste herovre på rød. Ja, så svarede jeg. Jeg rester lock så snart jeg kan. Der er 33. Der er faktisk dødt til klik. Prøv igen, jeg skal bruge en kuglelampe på den næste. Er der nogen, der har? 5 sekunder. En suppression. Ja, det tror jeg. Hvor er det en purgatory i hvert fald? Det kan vi også lege en gul lampe. Det er... Inderste igen.
Det shield er bare væk. Tak. Hoppe. Jeg tårner til rød. Ungelig. Skal jeg ikke bare holde den bækken? Jo, jeg skal lige sige, vil du være sød og gør det. Så bare gå væk fra blå. Hold kæft, en flot kill på en ny taktik, hey. Det vil jeg bare lige sige. Well tanked, altså det var i orden det der. Det skal I have. Stinker og sarkasme dejlig rart. Nej, altså helt seriøst, altså. For real, fordi altså, jeg fandt ikke engang selv, hvad det var dårligt ment til at starte med. Jeg tænkte godt bare, I har den. Er du? Jeg hørte ikke så meget efter, fordi det var tanks ting, så jeg tænkte, det overlever jeg nok. Bare fuck tanks.